og 3. september er der Valby Kulturdage. Valby Kulturdage er 2 dage med mellem 150 og 200 begivenheder og aktiviteter. For at hjælpe dig med at finde rundt i alle de aktiviteter, har vi udviklet en app. Når du åbner Valby Kulturdages app, får du en fuldstændig liste over begivenheder og aktiviteter under Valby Kulturdag. Det er et sted mellem 150 og 200 begivenheder, når programmet er fuldt opdateret. Dem kan du sortere imellem. Du kan sortere på steder og få en liste over alle de lokationer, hvor der er aktiviteter. Du kan sortere efter kategori, f.eks. børn, foreninger, kunst og kunsthåndværk, politik, sport, musik og teater. Og du kan sortere efter dato. Nu har jeg muligheden for at vælge denne begivenhed som en favorit. Og når jeg vælger favorit, får jeg mulighed for at sætte mig selv en påmindelse. Og jeg vil gerne have en påmindelse om den her begivenhed en time før. Derefter kan jeg så gå ind under fanen favoritter og se, hvad jeg indtil videre har valgt ud. Og på den måde kan jeg lave mit eget personlige program. Når jeg vælger fanen kort, ser jeg en oversigt over det afspærrede område. De blå områder markerer, hvor der er aktiviteter, og de lyserøde knappenålshoveder markerer, hvor der f.eks. er scener. Vi kan se, at der for enden af Valby Langgade står Duum Symfoni Scene, for enden af Duum Symfoni Stræde. Vi kan også vælge at se en komplet liste over begivenheder i spænderiet ved at vælge den her på kortet og trykke Se begivenheder. Vi håber, at du får glæde af appen, og frem for alt håber vi at se dig til et par festlige dage på Valby Langgade den 2. og 3. september.